Det klarer det. Det ser godt ud. Signatur. Ja. Farven. Ja. Marie Holm. Er vi kører, Anna? Jamen, dejligt. Så nåede jeg det lige. Ja, var det stærkt. Jamen, kære venner, velkommen til endnu en omgang live. Vi skulle lige have læbestift på. Og jeg kan ikke have læbestift på, men fordi du lige tog, altså markerede dig i noget rødt, Marie, så vil jeg også godt lige, inden vi starter, og det bliver sådan en led i min præsentation af dig faktisk. Så det håber jeg, okay, så lige 2 sekunder her. Lige 2 sekunder her. Ja, spændende. Ja, skal du se. Fordi jeg har, og det er måske faktisk den første gang, jeg har sådan en decideret gave til en af dem, vi har været så heldige at lokke her ind til en live. Ja. Og jeg har en gave til dig, Marie Holm. Og det skyldes, vi står jo i Majas Madhus, kære venner, og for lidt mere end 10 år siden, der var du en kæmpe del af en bog, vi lavede herinde. Ja. Og det var almanakken. Og det her, det er jubilæumsudgaven, som der kun er et eksemplar lige nu inde i madhuset. Og fordi du var redaktør på den bog, med hilsner, både fra Claus, som jeg var sammen med her i formiddags, men fra hele madhuset. Tusind tak, fordi du trættelig arbejdede dengang. Og værsgo, du skal have en jubilæumsudgave. Den eneste, vi har i madhuset lige nu. Ej, hvor er det sejt. Fantastisk. Ej, hvor er det sjovt. Men jeg var lige ved at sige det, for jeg så, den var tung, den sæk der. Og som jeg husker det, så vejer den her 2,7 kilo. Jamen, det er nok ikke helt besiddeligt. Jeg er ret sikker på, at vi vejer den. Ej, den vil jeg glæde mig til at... Så du kender jo om nogen opskrifterne og hvordan det er, men det gør jeg. En jubilæumsudgave. Ej, hvor er det fedt. Det er så vildt. Det er 10 år siden, Jonas. Det er, at tiden flyver afsted. Ja, det gør den altså. Og jeg sætter den simpelthen lige bagved her. Kæmpe mastodonten. Wow, tak. Og så kan jeg godt tage den her. Ja, det var der så lidt. Tag det røde af der. Mm. Vi er samlet her i dag, fordi vi har lokket Marie Holm i huset. Og Marie er om muligt dronningen af alt dierne. Det ved jeg ikke, om du har hørt før, men det har du sikkert, Marie. Men du har lovet os at vise os en verden inden for budding, som... og der, det er jo en ting, vi har til fælles, du og jeg. Vi begge opvokset med det budding, som på en eller anden måde og på magisk vis kom ud af et lille brev i vores barndom. Yes. Og jeg har ikke sådan personligt involveret mig med budinger sidenhen, men kan både sådan i dine bøger jo kunne forstå, og på sociale medier se... at budinger er meget mere end det, som jeg engang har oplevet, at det var. Det er rigtigt. Men altså Jonas, ligesom dig, så startede jeg også med de der pullerbudinger, fordi det gjorde man dengang i 80'erne. Og det gjorde man jo i virkeligheden i rigtig, rigtig lang tid. Så var det de der pulverbudinger, som var referencen. Ikke? Så det var faktisk først i 2009, at jeg smagte en rigtig hjemmelavet budinger. Okay. Og det var på Frilandsmuseet, at jeg skulle simpelthen på museum for at smage en budding, som ikke kom ud af den der pulverpose. Kan du huske, hvad det var for en slags budding? Jamen, det var sådan en ret klassisk vaniljebudding, og, og så var der en frugtsauce til. Ja. Og det var på en af de der, det var på, hvad hedder den, Østergård, tror jeg, den hedder, den fine gamle gård derude. Ja. Og det var kokkepigen, der stod og kogte. Så, og hvis jeg havde været en tegneseriefigur, så havde der været små stjerner og ting, der slog gnister, fordi det var faktisk sådan lidt en revelation. Ej, der var en åbenbaring der, og jeg tænkte, hvorfor er der ikke nogen, der laver den fantastiske dessert fra bunden? Ja, og det besluttede jeg så for at gøre. Ja, det besluttede jeg mig for at gøre, og så var der bare uendelig mange muligheder i det. Så, fordi, altså man kan sige, den første budding, jeg lavede, det var faktisk den, der skulle mime barndomspuddingen. Okay. Og det vil sige, at det var Dr. Øtgers, den gule. Ja, skulle sige, den gule? det var det jo. Altså. Ja. Det var jo den der, den gule pudding, som smagte af sådan noget fake vanilje og fake mandel. Ja. Så det var ligesom mit første forsøg ud i puddingens verden. Og så blev der, hvad hedder det, sat ekstra på og ekstra på og ekstra på og ekstra på. Og nu er der jo nærmest ikke det, jeg ikke laver budding. med. Til jer, der kigger med derude, har I nogle budding-referencer eller oplevelser, så må I endelig skrive til os. Og hvis I skulle have spørgsmål undervejs, så er jeg sikker på, at Marie hun kan svare på det. Og jeg er din ydmyge lærling i dag. Ja. Jeg er totalt mesterlærer, Marie. Ja, for du har ikke prøvet at lave hjemmelavet budding før. Nej, jeg har jo lavet lidt is, og du ved, man legerer noget. Men det var godt. Altså, det var et godt udgangspunkt, for det var faktisk det, jeg skulle til at spørge. Ja. Hvis du kan lave en iscreme, så kan du helt sikkert også lave en budding. Okay. For det er fuldstændig det samme princip. Jamen, det var da betryggende. Ja.
Og så kommer det til at se meget flottere ud, og det, ja. Og det er jo også noget af det, der er så skægt. Ja. Yes. Og, det bliver, og budding, er det hele året rundt, eller hvordan er det hjemme hos dig? Ja, for søren, ja, det er det da. Ja. Det er det da, men det er klart, ligesom alle mulige andre ting i mit køkken, så skifter det efter sæsonen. Okay. Så nu her, hvor det, når det er koldt udenfor, så er det ofte de sådan lidt tungere buddinger. Ja. Så er det rombudding, og det er ting med æble, det er saltkaramel, det kan være chokolade, ja. Det er kaffe, sådan nogle altså ting. Altså nede i buddingen, eller som, et, som noget, der ligesom omkranser det? Ja, eller? Altså som regel også nede i buddingen. Okay. Altså det er jo en anden sjov ting, ja. At man både har buddingen at lege ja. Med, ja. Men man har også noget tilbehør. Man kan okay. gøre noget godt med. Ikke? Om sommeren, der er det klart, der er det nogle af alle frugtbuddinger. Ja, klart, selvfølgelig. Så er det jordbærbudding, eller noget med rabarber, eller hindbær, eller... Ja, men det kan være alt muligt, ja. og selvfølgelig også noget med, hvad det er for noget tilbehør. Ikke? Og jeg holder jo også meget af at montere noget geleret frugt oven på buddingerne, som jeg lige kan... Ja, men støbe ja, okay. er i virkeligheden mere det rigtige. Ikke? Ligesom jeg har gjort her, hvor det er ferskner i okay. gelé, som ligger her. På buddingen, ikke? Og så kommer spørgsmålet, som jeg tænker, vi får svar på undervejs. Hvordan i alverden bærer man sig med at opnå så fint et resultat? Jamen, det er faktisk rimelig enkelt. Er det det? At nu kan du se her, alt det rod der, som er på bordet. Jamen, det er jo simpelthen buddingrod. Buddingformrod, som, okay. som ligger her. Det er jo det fede, at de her form gør arbejdet. Og det er nogen, der så med hjemmefra, ikke? Det er, ja. Det samlet det, sammen igennem... Det er en lille procentdel af min ydmyndighed. Ej, er det rigtigt? Det kan i hvert fald lov til at se hele samlingen i dag, Marie. Ja, det kan jeg. Hvis du har sådan nogle gaver med hver gang, det... så kan det godt tænkes. Ja. Så det er virkelig nede okay. i formen, det hele sker, okay. ikke? Og hvis nu, at man vil lave sådan en gelé, ja. Nu er vi altså gået et step frem i buddinglærdom ja. Her, men så laver man den nede i bunden her. Ah, så det vil okay. sige, at man har måske noget frisk eller pocheret frugt. Ja. Man har en eller anden form for frugtsaft, som får noget husblad, så det ja, kan gelere. Ja, ja. Og så laver man det i bunden. Ja. Så kommer der en buddingcreme ovenpå. Ja. Så stivner det hele sammen. Så vender man det ud. Uha, moment of truth. Så, ja, det er altid så sjovt. Så jeg ser flere farmomenter for mig. dels er der også en husplads, den tænker vi kommer omkring. Fordi den er jo formentlig kilde, i hvert fald i nogle steder, og inklusive mit eget køkken nogle gange. Kilde til en eller anden art af frustration, som nogle gange afledes af det der vrede. Og så er der selve håndtering, det der, når man skal vende noget ud, og forestillingen om, at tingene ikke står digerne, men splatter sammen ja. Og så videre. Ja, ja, ja. Så der er ligesom nogle ja, men det er klart, jeg kan godt øjeblikke se, der, som er fyldt med dramatik. Det er også det, der er så spændende. Ja, men det er godt. Altså, jeg tror stadigvæk, det der udvendingsøjeblik, som vi når til på et tidspunkt i den her livestream. Det er stadigvæk et af mine yndlingsøjeblik, og jeg bliver spændt jeg glæder mig godt nok til. Jeg glæder mig godt nok til. Jamen, hvordan skal vi ikke, forsøge sådan at arbejde den vej der? Jeg synes, vi kan komme i gang. Ja. Eftersom det er december, så synes jeg, vi skulle lave en rigtig julet budding. Yes. Og faktisk, så går vi helt tilbage til rødderne. Fordi hvad er mere julet end noget, der smager vanilje, og noget, der smager mandel? Ja. Ligesom de gode gamle yes. buddinger. Yes. Så vi laver en mandel-vaniljebudding, ja. Og den smager sindssygt godt en kirsebærsauce. Og hvis nu man er hardcore budding-entusiast, så kunne man servere det her juleaften i stedet for risalamande. God idé. Jeg siger ikke, at nogen skal gøre det. Gør du selv det, eller hvad? Jeg har gjort det et enkelt år. Hvordan blev den opbrud, hvordan blev det modtaget? Jamen, jeg tror... hvad gjorde man med mandlen? Men den kan man godt. Den kan du sagtens fyre ind i. Så jeg har gjort det en gang, og det var sjovt, og det var skægt, men jeg har jo lige så barnlig som alle mulige andre, ja. og man skal bare ikke røre. Altså, røre blot ikke i min gamle jul, sådan har jeg det også. Så det er ris eller mig. Men det er den samme kirsebærsauce. Ja, det er stærkt. Ja. Jamen, lad os komme ja, i gang på en måde. Ja, lad os komme i gang ja. Med det. Vi skal faktisk til at starte med, så skal vi have varmet noget mælk og noget fløde over på den her. Den fordi, opgave, tænker jeg, den kan jeg muligvis godt med til at løfte. Det, jeg er ret sikker på, at du godt kan. Ja. Så nu skal du se her. Nu skal jeg lige huske alle målene her. Der er 3 dl piskefløde her. 3 dl piskefløde. Yes, som kommer herned. Marie, du har selv taget den her spart med. Der er jo, det er jo så meget smart, fordi der er sådan et termometer indbygget. Yes, kommer der lige 4 dl ned her. Men faktisk, Jonas, nu stod den allerede der og var klar. Ja. Vi behøver slet ikke bruge den endnu. Okay. Faktisk, så kan du lige sætte den herover. Det er den, og der er temperatur på, og det er smart, når vi skal til at legere med nogle æggeblommer. Okay. Men nu skal jeg vise dig ja. Et trick, ja. Som gør, at vi ikke allerede behøver der, at stå. Der fumler jeg mig. At vi ikke behøver at stå og røre, fordi nu har vi tændt for blusset. Mm. Går den her op, det er induktion, hvad går den op til? En åbning i stykket? Endnu længere, tænker jeg faktisk, som jeg husker på den her. Den er...
Det er en krasbørsti. Det er en krasbørsti. Induktionsplade, ja. Fordi det er normalt sådan, når du har mælk og fløde, som skal varme op, så skal man være over det hele tiden, for at det ikke brænder på. Ja, præcis. Jeg har 100 gram sukker her, som skal i vores buddingcreme, og hvis man tager lidt af den, ligesom jeg gør nu, og drysser ud over overfladen, ja, så synker det til bunds i mælken og fløden, ja, og så ligger det sig som sådan en lille beskyttende hinde mellem varmen nedefra og mælk og så jeg skal faktisk ikke røre den nu? Og det gør faktisk... Den håber, I fik, altså, ja, for det var saft sus med dig et godt trick. Og det gør altså, at man godt kan lade den der være lidt, mens man laver nogle andre ting. Det, man skal holde øje med, det er, når det begynder at putre. Ja, I kanten. Det bobler lidt i kanten af kryden. Så putre. Har den en temperatur, vi godt kan bruge. Men vi må faktisk hellere lige få noget vanilje i den også, fordi ellers så bliver det en kedelig omgang. Og er du hvad kan man sige, vaniljefanatiker eller religiøs i forhold til den vanilje, du bruger? Marie, fordi nu du tog jeg bare, eller vi har ligesom været et smut i supermarkedet, ja, og det, ligesom, det repræsenterer meget godt de stænger, som man kan finde ude i ude dagligvarerhandlen. Yes. Og det er klart, at nogen ser jo mere voluminøse og er jo næsten saftige ud sammenlignet med andre, men altså, har du en holdning til, hvilken vanilje, der skal i din... I min buddinger. Jeg tænkte nok, du havde et svar på det, men selvfølgelig skal jeg jo spørge. Ja, selvfølgelig skal du det. Altså, både ja og nej, vil jeg sige, fordi jeg bruger faktisk alle mulige forskellige vanille derhjemme. Altså, jeg kan godt lide at have forskellige stænger til forskellige typer af ting. Ja. Og jeg vil sige, når jeg laver de der buddingcremer, ja, så har vaniljen jo ligget ned i mælken og simret rigtig meget ned. Ja. Så, og den kommer så også til at ligge med noget æggeblomcreme og sådan noget. Ja. Så ryger den altså ud bagefter. Okay. Hvorimod andre gange gemmer jeg jo en bælge, eller jeg kværner hele bælgen. For eksempel, når jeg laver vaniljekranse, så kværner jeg bælgen med og sådan nogle ting, for at få den der fulde. Altså en tur i form for foodprocess, eller en kaffe sammen med sukker. Ej, hvor smart. Så tager jeg simpelthen den tomme bælge med og så får ekstra smag. Men når jeg laver til buddingen, så er det ikke den vildeste tahitianske, jeg fyrer i. Okay. Eller aldrig en ringe vanilje, men altså... Det er det her jo faktisk, så den kunne vi jo godt i dagens anledning. Men det synes jeg da, vi skal. Ja. Men så vil jeg så sige, så putter vi kun den i. Okay. Fordi til den her opskrift, fordi de fleste mennesker går i supermarkedet og køber en af de to andre tykkelser her, ikke? Ja. Og der er det dejligt at putte to i, hvis der skal rigtig... Nu er det jo jul, og det er sådan noget, ikke? Selvfølgelig. Så skal det være særligt. Men vi vejede dem jo faktisk før, eller hvad kan man sige? Vi kigger lige på, hvad vejer de her? Og den største af dem vejer faktisk næsten tre gange så meget som den mindste. Ja. Så en enkelt stang af dem her er vel også et generøst bidrag til den budding, vi skal lave nu. Det er jeg ret sikker på, det er. Men skal bare lige have den flækket, fordi jeg vil godt lige have skilt de der korn ad til... Vil du? Skal jeg? Det er jeg sikker på, at vi begge to kan. Så det var da en bitte kniv, vi havde fået her. Skal jeg finde større ind til dig, Marie? Det går nok. Prøv at se, hvor grimt den bliver flækket. Ej, det går ikke så godt. Jeg plejer at stå med en stor kokkekniv. Jamen, jeg kan da hurtigt... Ja, nu ser vi lige om ikke. Det er... Okay, så finder vi en mere. Må se. Wow. Ja, men prøv lige at se, det er jo ikke engang, og nu fik jeg den åbnet så grimt. Mm-hmm. Der er i hvert fald smæk på den her. Og så dem er der måske bager ikke sjældent, skråstreg ofte, og i ny og næ gør brug af en stang, men det vil også vide, at det er jo en ingrediens, som også fluktuerer en lille smule pris. Og det er klart, det er jo ude, i høj grad udbuddet, der styrer det på verdensmarkedet. Og det er noget med, der har været nogle lidt hårde år, ikke, for den der vaniljeproduktion, som har sendt de priser i vejret. Ja. Så det er jo en luksusråvare. Ja. Og jeg vil sige, nogle af de buddinger, vi talte om før, altså det er jo klart, det er noget billigere at lave en saltkaramelbudding, fordi den laver man ved at smelte noget sukker til karamel, og putte lidt havsalt i. Det er jo klart, at den her budding, som har smæk på vanilje, og den har i øvrigt også amaretto, det er jo klart, at det er en højtids. Det er en højtidsdessert. Se her. Vi forkæler hinanden. Men altså, nogle gange så har vi lavet, eller nogle af kokkene i huset, når de har lavet iskrem, så har de brugt tonkanødderne. Ja. Som godt, i hvert fald i visse, hvad kan jeg sige, doser, Marie, kan minde lidt om vanillin, som er det, som er det aktive stof i vaniljestænger. Ja, jeg elsker tonkabønne. Kunne man gøre det, hvis man var tilstrækkeligt forsigtig, eller ligesom var lidt påpasselig med brugen af det selvfølgelig, men man udnytter, at den kan lidt det samme, uden at være en stang vanilje? Jeg synes bare, det er synd at blande tonkabønne sammen med
den der mandelaroma. Jeg elsker tonkabønner, og jeg bruger det rigtig gerne i budding og i desserter i det hele taget. Tonkabønne indeholder også det stof, der hedder kumarin, når nu vil lide madnørder. Og det er det samme stof, som er i skovmærke. Ja, det er så. Og nu er jeg, var jeg engang en fynsk bondepige. Jeg er jo født i Svendborg, skal du lige huske. Er det rigtigt? Så der har vi, altså... Det er jeg også. Mere til... Jeg er født på Svendborg sygehus. Ja, det er jeg også. Ja, det er godt. Det har jeg set. Ej, men vi har mere til fælles. Det har vi, Marie. Så på en eller anden måde har vi måske fået duften af skovmærke ind fra de fynske skove. Ja. Altså, jeg elsker virkelig den smag, og den holder jeg meget af at lave i budinger. Ja. Men faktisk mest om sommeren. Okay. Og så serverer jeg det gerne med noget med rabarber. Ah. Rabarber eller jordbær, synes jeg er sindssygt dejligt med tonkabønne. Dejlig kombination. Ja. Ja. Men jeg synes, det er sådan en ingrediens, både skovmærke måske også tonkabønne, som man skal være lidt varsom med i forhold til doseringen. Fordi lige pludselig så kammer det simpelthen over. Ja. Og jeg må indrømme, jeg har nok stadigvæk til gode at møde vaniljen et sted, hvor den simpelthen er blevet for meget. Ja. Men det jeg tror ikke, den kommer af. Det er rigtigt, og der kan tonkabønne være totalt overvældende i forhold til vaniljen. Ja. Nå, vi skal lige se, fordi nu er der faktisk et andet. Du kan faktisk godt se, at den begynder at have lidt varme. Vi kan eventuelt lige slukke for den. Skal vi slukke for den? Ja. Og det er sådan set mest, fordi der var et andet trick. Ja. Se, nu snakker vi så meget, så der er lige nogle andre ting, vi skal have med her. Mm. Der er en anden lille ting, som er god, når man laver sådan en legering til en buddingcreme, eller til en iscreme, kunne det være. Ikke? For det er det, der på køkkenfransk hedder en creme anglaise, vi laver. Ah. Der skal nogle æggeblommer i den. Ja. Og de er nede, de venter her i en skål, der er 8 æggeblommer. 8 æggeblommer. Nu havde jeg jo de der 100 gram sukker, og jeg har taget lidt over til drys i kulden. Eller sådan noget, ikke? Men hvis man blander sukker og æggeblommer sammen, og lige lader dem stå 5-10 minutter på køkkenbordet, inden man blander mælkeflødeblandingen sammen med æggeblommer, så at det her stået sammen, det at sukkeret er smeltet ud i æggeblommerne, det er på en eller anden måde med til at stabilisere den creme, man laver efterfølgende. Okay. Så det er bare, der er jo selvfølgelig som så meget andet noget køkkenkemi i det, men det har i hvert fald altid godt af lige at stå og hygge sig. Så ingen grund til ligesom at piste det helt luftigt til en form for æggesnaps? Overhovedet ikke, fordi det vi gerne vil med budinger, det er sådan, at vi vil ikke have luft ind i det. Budinger er jo kendetegnet ved, at de er dierne og mega faste. Ikke? Modsat fromagen, hvor vi gerne vil have luft ind i, så vil vi ikke have specielt meget luft ind i en buding. Vi vil have, det skal være mere fast i kødet. Ikke? Så nu nævner du fromagen. Hvad er definitionsordfølgen mellem en buding, som vi laver i dag, og så en citronfromage, som også kan smage fuldstændig himmelsk? Ja, og som jeg også elsker. Ja. Der er to grundlæggende ting. Ja. Altså det... Den primære, det er, at der altid indgår en varm tilberedning i en budding. Ja. Ja. Og om den foregår på komfuret der, eller om den foregår inde i ovnen. Ja. Det kunne den teknisk godt gøre, ligesom når du laver en creme brûlée. Eller det er også en form for budding, ikke? Men det er bare magien, stivningen, den finder sted inde i ovnen i stedet for på komfuret. Ikke? Så der er en varm tilberedning i det. Og nummer to, det er mængden af luft. Altså det er det der med luft. Fordi fromagen er netop kendetegnet ved, at den skal være luftig. Luftig, ja. Ikke? Jeg plejer at sige det sådan, at budingen er fromagens moder. Altså budingen kom først, så kom fromagerne til, og det gjorde de i høj grad, da der skete nogle mejerihistoriske ting, der altså op i den anden halvdel af 1800-tallet, hvor vi fik nemmere tilgang til piskefløde. Ja, okay. Så blev det enormt moderne at knalde en masse piskefløde i desserterne, ikke? Og dermed noget luft. Men man kan sige, at fromager på en måde en koldt tilberedt budding. Ah. Med far for det er spændende, at vi lige får historie med dig. Men budinger og den konsistens har vel ikke altid været ens betydende med, at den har hørt hjemme i dessertkøkkenet. Man ser jo også nogen, hvad kan man sige, sådan satte, næsten gel, eller hvad man skal kalde det, i det salte køkken. Ja, det er rigtigt. Stammer, altså, det er ikke, fordi det er så afgørende, hvorfra den stammer, og hvad der nu kom først, men... Nej, men det er jo rigtigt, fordi det der med at gelere... Der sker ikke noget der. Det, hvad hedder det? At gelere, altså kød og grøntsagsretter og sådan noget, med at spik eller med husblas, jo ikke? Altså, hvad hedder det? Noget fra ben og noget animalsk. Jamen, det har man gjort i 100 år, skulle jeg til at sige, fordi kokke har jo oplevet, hvis de havde kogt noget suppe, og der er noget, der står med nogle ben i, og så gelerer det jo i løbet af, ikke? Ja. Og så kom sådan noget på mode. Men de her dessertbudinger, jeg laver
med den skole, det nu er, de stammer fra starten af 1800-tallet. Okay. Men det er rigtigt, at støbe noget i gelé, også i det salte køkken, det er meget længere. Altså, det skal du ikke, det er tilbage, det er sådan en middelalder ting, det er jeg ret sikker på. Ja. Men så er det nogle hofskueretter, hvor det er blevet moderne. Dem kaster vi så over en anden dag. Ja, det gør vi. Det gør vi. Ja. Men den budding, du lærer at lave lige nu, det er det, man kalder en crème bavaroise. Og den stammer fra starten af 1800-tallet. Yes, så det er sådan noget hovedkusine fransk aløj. Ja. I Danmark, der kom de første opskrifter i Madame Mankers kogebog. Jeg tror, det er den, der hedder kogebog for små husholdninger fra 1837. Det er i hvert fald de første, jeg har fundet på dansk. Den har vist nok en lille udgave af derhjemme. Ja. Det er der jo mange, der har. Og så er der selvfølgelig alle de ydmyge bondebudinger, som var sådan noget grødbaseret. Okay. Noget, ikke? Ja. Nå, men bondebudinger? Bondebudinger, ja. Vi får lige hele buddingens historie her med, men nu er vi i gang. Men du kender jo godt det der med at have en rest kold grød. Ja. Risengrød, havregrød, whatever. Og det stiver jo for pokker, ikke? Det, når det bliver koldt. Ja, det gør så. Jeg kender når jeg glemmer havregrøden fra de to drenge, små drenge derhjemme, kommer hjem om eftermiddagen. Men sådan, det er jo det, der sker, ikke? Og noget af det bliver totalt cement. Fordi altså stivelse kan man få i form af det her, men det kan man jo netop også fra melprodukter og fra grønprodukter og sådan nogle ting. Ja. Så det har været sådan nogle lidt mere ydmyge budinger, dem der, ikke? Og så er der de finere budinger, som er beriget med masser af mælk og fløde og krydderier fra fremmede lande og sådan noget, ikke? Men den budding, du og jeg kender fra vores barndom, Dr. Oetker's, den er jo sådan set også, den er baseret på majsstivelse. Det er på majsstivelse. Og det kan man sagtens lave, det har jeg også opskrifter på. Det er jo sådan, det er jo en meget, det er jo en nemmere version, og den smager også enormt dejlig. Okay. Ja. Det er det. Nå, men skal vi videre med det? Ja, det synes jeg. Nu skal vi se, om den er, jamen, det er fint. Altså, ja. Vi kan sagtens tænde for... Så tænder man den igen. Åh, nej, tænk, der er faktisk en anden ting, vi lige har glemt, for nu stod jeg og snakker om stivelse. Vi skal have noget husblas i blød. Og normalt til den her portion, så bruger jeg 7 blade husblas. Ja. Der bliver cirka 1,2 liter her. Æggeblommerne stiver jo også noget. Og nu er det altså nogle af de her lidt lange... Jeg har fundet sådan nogle irriterende lange kokkehusblas. Ja. Så jeg tror, hvis vi tager 4, så er vi rimelig godt. Så er vi godt kørende. Ja. Skal vi ikke tage det? Og det kommer selvfølgelig noget vand. Men rart at høre, at hvis man af den et eller anden årsag gerne vil undgå, så at sige, at spise noget, som havde en eller anden animalsk oprindelse af den her karakter, så kan man stadigvæk lave en budding. Det kan man sagtens. Altså, men man kan jo også bruge agar-agar til at stive med, har jeg gjort. Jeg har lavet buddingbuffeter til vegetar og pesketar og alt muligt. Ja. Og man kan faktisk også online bestille husblas, som er baseret på fisk. Okay. Og det smager altså ikke af fisk. Men det ja. Ligesom det her, det smager jo heller ikke af dets oprindelse, hvis man kan sige det. Det sådan. Gør det ikke. Men det er klart, der kan være nogle udfordringer. Der både nogle kulturelle og nogle etniske religiøse årsager til, at man ikke spiser husblas. Så kan man få noget, der er baseret på fisk. Eller man kan bruge agar-agar. Okay. Det er jo noget teknik, fordi agar-agar skal koge, og det skal huspladsen. Skal vi ikke lige få det? Så vi giver den lige en... Hvis vi bare sætter den på sådan 4-5 stykker, så må vi hellere få lavet vores... Og vi lader den stadigvæk være, altså ikke noget med at røre i den. Altså det er farver ny verden for mig, at kunne gøre det på den måde her. Og det skal jeg også huske, når jeg skal lave en crème anglaise, hvis jeg skal lave vaniljeis. Nej, og man kan sige, at det øjeblik, man har lavet det der sukkerdrys, så er det bare dumt at begynde at røre i det, for så får du virvlet det sukker op, som lige nu ligger og beskytter på bunden. Okay. Det er jo sådan en helt anden sag, når vi har blandet æggeblommerne over det, så skal vi røre hele tiden. Det skal vi. Jeg føler, så får du sådan ikke, scrambled eggs. Der findes desværre ikke nogen vidunder metoder der. Nej. Men ved du, jeg tror godt... Jeg kan jo piske. Skal jeg piske? Det kan du sagtens gøre. Altså, så skal vi faktisk bytte plads. Jamen, lad os gøre det. Nu danser vi lige den vej her. I hvert fald, hvis vi begge er højrehåndede. Sådan her. Nu er det jo bare luksus, vi er to til det her. Nu står jeg heller ved siden af. Sådan der. Gør ikke noget, der er lidt tilbage her, fordi nu skal vi have den tilbage på plusset. Ja, for vi skal bruge gryden igen. Vi skal bruge gryden. Okay. Lad os lige se her, om jeg lige kan tørre den af. Jeg går lige bagved dig. Du får den der. Yes. Den her. Så. Dufter allerede. Og du kan faktisk se her, hvis du kigger ned i bunden af gryden, du kan godt fornemme, at der ligger sukkerkorn dernede og smelter lige så stille. Ja. Så det beskytter os ret. Det er rigtig smart. Så du må godt hælde vores blanding tilbage. Igen. Ja. Med stang eller uden stang? Yes, med stang. Med stang, okay. Yes, vi vil have så meget som muligt ud af den. Og så er det der, man... Den labrestang skal jeg lige se, om jeg kan få det. De der er lige der skønne korn med. Så. Voilà. Godt.
Men nu kommer det der, de der 5-10 minutter, hvor man bare helst skal være en lille smule opmærksom. Ja, ja, fordi hvad... Altså, jeg skal godt skrue lidt op her, kan jeg se, for nu står jeg og rører rundt. På hvilket stadie? Hvor er vi på vej hen nu? Ja, altså nu handler det jo sådan set om temperatur. Vi skal have lavet en legering, som du selv var inde på. Vi skal have æggeblommerne til at finde sammen med de våde ingredienser og tykken. Okay. Og vi skal varme cremen op til sådan en 4-85 grader. Ja. Ja. Ikke mere end det, fordi så er det, man kan risikere. Ja, så kan man risikere, at æggeblommen den koagulerer, altså simpelthen stivner nede i mælken, og så kommer der klumper i cremen. Altså hvis man så blev ved, så ville det være en art røræg næsten, ikke? Men så kommer der små klumper. Og det er jo ikke fordi, hvis man får varmet cremen lidt op, lidt for meget op, så går det også nok med det. Ja. Jeg sigter altid cremen, og man kan også godt bruge en stavblender, hvis det er gået lidt galt, ikke? Okay. Men det er simpelthen noget med at stå og røre lidt. Og det var så der, du havde den smarte? Jeg har sådan en, og det er ikke egentlig, jeg har købt en køkkentøjsbutik. Mm. Og lige nu kan jeg se, at blandingen hernede er 50 grader, så den skal jo lige op og tage de der 3, 4, 85 grader. Jeg vil sige, jeg plejer at slukke, når den er 84, fordi der er altid lidt eftervarme tilbage. Ja, lige præcis. Men til dem, der nu ikke har... Jeg synes, jeg spørger, hvad gør man, hvis ikke man lige har termometer, eller ikke stegetermometer, eller... Altså, mindre udstyret husmøder end mig har jo lavet sådan nogle desserter her og klaret det med bravur. Så det er klart, det kan man ved at bruge sine øjne. Ja. Og når man kigger ned i den her blanding lige nu, så i øvrigt rører i den, så kan man godt mærke, at det er sjask. Altså, det føles bare ligesom mælk, det her. Okay. Så kommer til ligesom at tykke det lidt? Den kommer til at tykke det. Man skal ikke regne, det er ikke sådan en tyk creme, ligesom en kagecreme, men sådan tyndt cremestadie. Okay. Og man plejer simpelthen at kunne se det, hvis uanset om man har sådan en her, eller sådan en eller en træpalet, så kan man godt fornemme, hvornår det begynder at hænge lidt ved. Okay. Jeg plejer at sige... Uden at det sådan sidder fast, ikke? Eller jo. Okay. Det er bare sådan, for det er tyndt cremestadie, men jeg plejer at sige, at hvis man kan løfte sin palet, eller sin spatel op, og føre en finger igennem på en måde, hvor det ligesom laver et rigtigt spor. Ja. Så er den ved at være der, ikke? Ja. Okay. Så, men se, det damper jo godt. Så vi er på vej derhenad? Vi er på vej derhenad, og man kan sige, det her stadie, det er sådan set det eneste, der er rigtig besværligt ved at lave budingerne. Altså det... Mere besværligt, end at skulle vende ned i vejretænk. Jeg får der bare... Altså, næsten, det er sjovt. Næsten sød. Det er sjovt. På panden bare ved tanken. Det er kun besværligt, hvis man har 15 eller sådan noget, ikke? Ja. Altså, og det tager lidt tid, og nogle af dem er store og sådan noget store med. Nu går vi trykke hen i dag. Ja. Ej, jeg vil sige, hvis noget går galt, så er det her. Okay. Det går galt på en måde, ikke? Og i virkeligheden kan vi lige tale om huspladsen, fordi den står jo klar herovre. Den skal vi bruge, når cremen er ved at være der. Ja. Du nævnte selv, at du var nervøs ved det der med at bruge... Ej, det ved jeg ikke. Det var måske ikke lige sådan, du sagde det vel, men du nævnte faldgrupperne, der kan være forbundet med det at bruge husplads. Og det, jeg vil sige... Jeg kalder det faktisk husbladsforbi, fordi der er ret mange mennesker, der har det sådan at sige... Husbladsforbi? Nej, den dessert kan jeg ikke lave, fordi der er husblads i. Jamen... Den tror jeg, holder jeg lige mine øjne åbne. Vi mangler lige 10 grader. Eller sådan. Ja, det tror jeg, der er mange, der har. Men der er det sådan set så nemt med budingerne her, fordi i det, at der indgår en varm tilberedning, så smelter huspladsen simpelthen lige så fint og hurtigt. Altså her har vi en varm væske og noget husplads, som stadigvæk er i semifast form. Mm. Hvorimod, hvis man laver en citronromage, som vi talte om før, og hvor man tit har prøvet det der med, at der kan være små klumper nede i, så har man en flydende, varm husblads, som skal over i en kold masse. Og så stivner den simpelthen og skræk, den der husblads. Og så er det, man får de her små... kan risikere at få de der, ikke? Altså, nu siger jeg så på jysk, de der trælse klumper. Ja. Jeg har også boet i Jylland jo. Silkeborg. Ja, det er sådan, jeg er jo en hybrid af landsdelene. men de der sådan lidt trælse... Men det er træls. Vingummi-agtige klumper, som er så... Som kommer så meget bag på en, at man... Ja, det er sjældent en særlig stor nydelse ind i et ellers cremet, blødt, luftigt arrangement af citron og creme og hvad det nu så er. Enig, men det er totalt ødelæggende for dessertoplevelsen, det der. Men det,
Det risikerer man simpelthen ikke her. Med huspladsen. Så det er rart at få den på plads. Det skal man ikke være så bange for. Jeg synes, at lige så stille... Jeg har altid været ret, hvis jeg må sige noget om huspladsen. Vi har altid været ret fascineret af husplads. Mm-hmm. Det er jo et protein. Og det er jo meget bekendt det eneste protein, man kender, som er i stand til, efter man har varmet det op, at finde tilbage i den samme form. Og det er jo faktisk det, vi udnytter her. Ja. Det er der ikke andre proteiner, der ikke kan. De folder sig simpelthen ud i en eller anden mærkværdig skabning, og kan så ikke finde tilbage i den samme konfiguration, eller hvad man nu vil at kalde det. Det er altså meget vildt. Så, det er godt, det er sådan... Se nu, altså jeg synes faktisk godt, hvis man kigger her, man kan begynde at fornemme, der sker noget. Hvor varm er den der, Marie? Jamen lige nu stiger den 81 grader, så vi er også ved at være der. Jeg håber, man kan se, at der er klart sket en... Jamen det er ikke sjask nu. Nej. Nu cremer det. Ja. Nu er det lidt ligesom sådan en tynd opbakt sovs. Ikke? Ja, altså i virkeligheden kan den reference godt bruges. Fordi man skal ikke forvente, at man får sig en tyk creme, men det bliver sådan en tynd hellecreme. Jeg tror, på alle tidspunkter i den her tilberedning, der ville jeg have stået med en ske og bare, du ved, næsten smoset den her varme væske i mig. Bare rolig, Jonas. Du skal nok komme til at smose hende så længe. Ej, men den er lige ved at være der. Man kan se alt det lækre vanilje der. Ja. Skal vi se her. Og hvordan... Yes. Altså, Maria, er den her sådan skånsomme opvarmning også ligesom er med til at gøre, at de her vaniljekorn fordeler sig jævnt? Igennem din budding, eller hvordan undgår man ligesom, at de... Det er der faktisk også nogle tricks til. Ja? Jeg vil bare lige putte det her i med det samme. Lad os gøre det. Fordi at det er jo også med til at sænke temperaturen i gryden, til øjeblik, du putter kold husplads i her. Men du kan godt se, man kan godt se cremestrukturen her. Ikke? Absolut. Så den kommer i, og så skal vi faktisk lige... Og det var her, du ville stoppe, hvis du ville lave en is, ikke også? Jo, og så køle den ned, og så... ikke have huspladsen i. Vi skal bare lige have amaretto i, faktisk. Kan du måle sådan 3/4 deciliter op? Ja, det kan jeg godt. Jamen, det er vel luksusmandelessensen, det der. 3/4 deciliter? Ja. Kan det ikke passe det 3/4? Jo. Sådan der. Det er jo ikke nogen forkerte anvisninger. Mm. Sådan der. Så den kommer i her. Og kan det, altså, nu spørger jeg bare lige for... Jeg har ingen lunde en amaretto-connoisseur. Nej. Men det er jo en italiensk likør. Ja. Og kan det passe, man ligesom udvinder... nogle af de sådan, centrale ingredienser til den her i aprikoskerner. Ja, det er fuldt. Som har den der meget karakteristiske, lige præcis en mandel, på vej mod marcipan måske, duft. Det er fuldstændig rigtigt. Og så et hav andre krydderier eller urter og sådan ting. Ja, jeg mener nu ikke, at der er andre urter okay. i, men det, altså, der er jeg ikke 100% sikker. Men og så er der nogle af dem, som jo, nu her står der så også pure natural. Ja. Der er forskel på kvaliteten, og de er ikke på, hvor mange har været i nærheden af rent faktisk af nogle mandel- og aprikoskerner, hvor mange har fået et eller andet aromat. Ja. Men den der er jeg ret glad for, og den køber jeg den sidste dråbe. Den kan man få den sidste dråbe. Okay. Og ellers så kan jeg sige, den der hedder Disaronno, som er sådan en meget klassisk vinhandel, supermarkeds... Ja. Ja. Kan den også bruges? Den er også fin. Okay. Ja, den er også fin. Okay. Nu skal jeg lige tænke mig om, for faktisk tog jeg noget husholdningsfilm med. Det var bare lige for at vise et trick mere. Men hvor... Og ellers så har vi noget lige herover i en... Nej, der er også, ved du hvad? Det snupper jeg lige. Wow. Så, fordi... Det blander sig skønt med vaniljen. Det der marcipan-mandel... Ja. Univers der sammen med den her lidt lune... Det står damper vanilje. Hernede. Den her creme, den skal køle rigtig meget af en. Ja. Og, så endnu et trick? Der er et lille trick, og det gælder jo alle typer af creme. Ja. Når man putter sådan noget husholdningsfilm her helt ned på overfladen, helt ned og rører den, så undgår man, at der kommer skin over. Så i stedet for bare at filme den på toppen? I stedet for at filme den på toppen, så ligger man den helt ned på overfladen. Okay. Fordi så kommer der ikke nogen træls hinder her. Og den her portion, altså, den skal nu i køleskabet et par timer faktisk, for at den når at køle helt af. Ja. Og det er også okay, hvis den næsten begynder at sætte sig lidt i kanten. Det må den gerne. Ganske lidt, ikke? For vi vil ikke have nogen klumper i, men den skal i hvert fald blive helt kold. Ja. Ja. Så vi skal lige have den ned i køleskabet. Ved du hvad? Skal ikke den påtager jeg mig, fordi så tager jeg noget med retur. Ja. Ja. Ja, fordi det er jo noget med, at vi har snydt lidt. Vi kan jo selvfølgelig ikke vente 2 timer her, mens der er livestreamet på, at creme anglaise-cremen eller budencremen, den køler af. Så Jonas, han var så sød at lave en creme anglaise lidt tidligere. Uha! Som forhåbentlig er blevet... Det er jo ikke uden nervøsitet. Og vi siger, nu har vi har diskuteret farve, men vi har simpelthen haft tilstrækkeligt mange stænger herinde i madhuset, som
som ligesom har været tømt for sit indre, og dem har vi pulveriseret i, lige præcis i sådan en lille kaffeblender, og dem har jeg ligesom taget med herind, så den virker måske en lille smule mørkere. Den ser nemlig mørkere i farven ud, i farven, end den vi lige har sat ind, men det er simpelthen mængden af vanilje, og så er der muligvis også noget med noget skin fra den sorte skål her. Ikke? Så altså, den er lige det tyndeste stadigvæk i forhold til at blande flødeskum i, men det er jo ikke noget, vi ikke kan klare. Det er godt, Marie. Fordi der kommer en lille bitte smule flødeskum i den her creme, når den er kølet af. For let den bare ganske lidt. En lille smule. Ja, en lille bitte smule. Og den skal være helt, helt let pisket, for at vi vender de der to ingredienser sammen. Så slet ikke noget af at være pisket til smør? Overhovedet ikke. Og slet heller ikke i nærheden af at bare nærmest at være pisket til blødt flødeskum. Altså, den skal næsten stadigvæk være lidt helleagtig. Og det er jo, fordi vi skal forene to konsistenser. Ja. Og det er klart, at hvis vi har en meget tyk skum, så kommer den til at stige til værs i den der creme. Og det gider vi ikke have ind i... Så der, vi har to væsker, to faser eller andet, der skal møde hinanden. Det er det. Det er klart. Så må der ikke være for stor forskel på deres luftighed. Så vi skal faktisk piske lidt flødeskum, hvis vi lige vil følge den her budding helt til dørs. Skal jeg finde lidt ekstra fløde? Ja, jeg finder ekstra fløde. Jeg skal bruge 3 dl. Det finder jeg. Har vi hjemme. Ja. Så tager jeg lige en slurk kaffe imens. Uha. Jeg håber, der er nok her, Marie. Ellers så må jeg jo... Ellers klarer vi den også med lidt mindre. Skal vi gøre, har du behov for maskine, eller plejer du ligesom at klare den operation i hånden? Jeg plejer faktisk at bruge maskine, men det gør jeg, om det er, fordi jeg ikke gider. Men det er jo selvfølgelig en lille person. Vil ikke tage sådan en her? Jo, det er så fint. Det er simpelthen så fint. Skal de have et slag på... Det kan blive rigtig skønt, hvis vi tager en turkis. Det gør vi lige sådan der. Sådan der. Nu er den her væk. Vi tager skal vi måle det? Nej, det gør ikke noget. Vi tager bare det der. Jeg vil skyde på dig her. Det er nok ikke helt ved siden af. Nej, jeg tror også, det er fint. Det er perfekt. 3 dl fløde. Der var 3 dl fløde. Jamen altså, så må vi jo skifte os til at piske lidt i det. Ja, det vil jeg da gerne. Uden forklæderne. Ja, vi kører dem uden forklæder i dag. Jeg tager gerne chancen. Jeg er spændt på, om... altså, du siger, man kunne i princippet... Er der nogle budinger i dit univers, som ikke møder en let pisket fløde? Nu talte vi før om de der grødbudinger der. Og så snart det er en budding, som er baseret på majsmel, for eksempel majsena, så er der ikke noget let pisket fløde. Okay. Så vil der være noget fløde når jeg varmer den op, altså noget, en blanding af mælk og fløde, og så majsmælen. Fordi der vil man bare have den lidt mere sådan fast i kødet. Ikke? Men ellers så er det faktisk en standard, at der kommer en lille smule pisket fløde i til slut. Så det er igen så ganske lidt lettet. Jeg var også en af dem, jeg spiste flødeskum til buddingen. Ja. Der var en dreng, altså en lille dreng. Ja. Ikke? Ikke, det, gjorde du også det? Nej, det var måske en... Nej, men det er fordi... Noget fløde med fløde på. Ja, præcis. Og når man har det her sådan enormt flødetunge budding, så synes jeg, det er lækkert at få et eller andet frugtbaseret til. Det er faktisk min favorit. Men selvfølgelig kan det også være en karamelsauce, som er enormt lækker, eller en chokoladesauce eller et eller andet. Men så vil jeg til gengæld sige, jeg laver jo også nogle gelé-desserter. Så hvis jeg laver en frugtgelé, så vil jeg gerne have enten flødeskum til, eller sådan en kold creme anglaise. Iskold. Det er jo en cremesauce, synes jeg. Ikke? Det er jo en cremesauce. Så køler ned sådan fuldstændig iskold. Ja. Så på god skefuld af... Oven på sådan en rabarbergelé i foråret. Det er en af mine yndlingsdesserter. Det lyder godt. Udover naturligvis budding. Skal jeg piske lidt? Eller? Jamen altså, det er... Bude den, og der er lige ved at være god. Det kan jeg da se. Se, og jeg har slet ikke styr på tiden til for jer, der sidder og kigger med derude, fordi... Det var jo ikke så længe, at vi skal til det der sjove. Ej, det glæder mig godt nok, vil jeg sige. Hold det op. Det er så fint. Så nogenlunde den konsistens der. Jeg har altid synes, der er noget ekstremt befriende i at piske en fløde i hånden. Ej, jeg synes, det er så træls. Det synes du det? Ja. Jeg synes, der er sådan... Jeg ved ikke, jeg synes, der er en dejlig form for arbejde i det. Ja, men det kan være, at du bedre kan lide at bruge dine muskler. Ja, nemlig det... Men den er super i konsistensen, den her. Ja. Så den er meget tyndflødende. Skal vi lige se her med cremen, når vi skal blande over. Jeg er så spændt på det her. Ej, den ser vild ud i farven, fordi at du så har lidt ekstra vanilje i den. Ja.
kværnet vanilje. Jamen, jeg håber, den ser altså lidt grålig ud. Uha. Nå, men det er jo ikke noget. Den smager hammer. Altså, den, smager, jeg, altså, på, den jeg har lyst til at smage på den. Har lyst til at smage på den? Ja, lad os gøre det. Jeg finder lige et par skiver i, så. Der er også et par her. Er der det? For jeg tror, dem har vi bare brugt til at drysse sukker. Ej, hvor godt. Jeg er sikker på, at den smager hamrende godt af vanilje. Mm. Den smager virkelig godt af vanilje. Du kan også smage, den er meget sød nu, fordi det er jo derfor, den mangler noget mild fløde. Den smager mega godt. Nu godt. Lige nu. Og det er jeg glad for. Så den. Jeg kan helt have fejlet. Så alt er ligesom godt med den. Men jeg vil nok skrue lidt ned for det der kværnet vanilje af hensyn til farven, for at få den der lidt gule. Så jeg præsterer verdens. Jeg ved, det bliver helt vildt sjovt at se i morgen nu, når den har sat sig. Nå. Okay. Når man skal blande de her to sammen, ja, så er det jo stadigvæk en lille smule naturstridigt med noget med luft i og noget der ikke er luft i. Ja. Jeg plejer at putte en lille smule af den tynde buddingcreme. Og du fortsætter med at bruge piskeriset? Ja, ved du hvad? Det, man kan bruge hvad som helst. Egentlig, det gør jeg faktisk ikke, men nu var det det, jeg stod med. Jeg plejer faktisk at bruge en dejskraber. En dejskraber, men det, det er bare lige for at få det blandet en lille få det blandet en lille smule, de der to, ikke? Altså så igen, så man gør fløden en lille smule mere tynd. Ja. Og så. Og så skifter man og så lige. Og så skifter jeg. Okay. Og så kan man ligesom bare padle det her i. Ah. Sådan her. Og padle, det svarer til den bevægelse, du laver. Men det er i hvert fald sådan, jeg plejer at gøre det, fordi det er jo ikke, noget, vi skal ikke. Der skal ikke vendes, fordi. Nej. Det er jo ikke, det er jo ikke piske, en hel masse luft, vi gerne vil have. Vi vil bare have lidt mild fløde. Mm-hmm. Og i virkeligheden på en måde også lidt kølighed, kan man sige. Fordi hvis man laver en kæmpe stor portion varm creme, så tager det jo også længere tid at få den til at stivne. Altså, det er jo sådan noget, man typisk vil gøre dagen før, ikke også, Marie? Jamen, ja, dagen før, eller man kan også have, eller to dage før. Det kan man også godt. Det er godt jo en godt af de her rare ting ved budding. Ja. Som dessert, særligt når man får gæster. Og det kan jo sagtens bare være nogle få gæster. Ja, selvfølgelig. De her dage, men det er jo fordi, det er noget, man kan forberede. Nu vil se, den er stadig forholdsvis tynd. Og nu spurgte du tidligere, hvordan man får vanilen så smukt fordelt i cremen. Ja. Og hvis vi hælder den her direkte i buddingform, så vil en del af vanilien synke til bunds, fordi den er så tynd. Så fordi konsistensen er så forholdsvis tynd, som den er, så vil jeg lige sætte den et kvarter ind i køleskabet, inden den blev hældt over. Men prøv at høre her. Så gider vi faktisk ikke, fordi jeg tænker, vi skal jo vende en budding. Ja, det skal vi helt sikkert. Men ellers så var det, man gør herfra, så vil man tage en af de her fine form fra samlingen, som man har derhjemme. Og jeg synes bare, at vi leger, at den her lige har stået 10 minutter mere i køleskabet og blevet lidt mere stiv. Og det er simpelthen kun, fordi der er vanilje i, fordi hvis det her var en af de andre buddinger, jeg lavede, så ville jeg hælde den over, som den var med det samme. Yes. Så det er kun det der, hvis man godt vil lade vaniljen fordele sig rigtig smukt, når man vender ud. Der er en gammel isbombeform. Isbombeform? Jeg tror, det her var en af de første, jeg købte på et loppemarked. Selvfølgelig har du sådan en. Så den bruger vi lige. Og hvad? Okay. Så jeg skulle lige spørge, smører man formen? Nej, det gør man ikke. Jamen, det gør man ikke. Altså, jeg plejer at skylle den i lidt koldt vand. Ja. Og nogle gange har jeg tænkt på, om det egentlig giver nogen effekt. Jeg er ikke helt sikker, fordi. Men hvis det fungerer alle gange, du har gjort det, så. Nej, men det er jo noget fjollet noget, men om lidt, så giver det mening, hvad jeg siger, fordi der er jo nogle tricks til at få. Nu skal vi lige se, den står nemlig og vipper lidt, den der. Ah, til at få budingen ud, ikke? Mm. Så om man lige husker at skylde den, så er det i hvert fald ikke det, der afgør det. Men i hvert fald. Prøv lige at se alt det lækre vanilje her. Ja, det ser da godt nok. Så trods alt. Jeg ved ikke, om kameraet kan komme til at se, hvor lækkert det ser ud, når man hælder her. Er det så helt til kant? Ja. Okay. Hvis der er til kant, så. Ja, hvis der er til kant, jo selvfølgelig, ikke? Igen, det er jo meget med, hvad det lige er for en form, man kan lige tage det sidste. Skal det der med? Jamen, det kan jeg tage her. Jeg vil sige, at. Og det kom bare oven i, ikke? Jo. Når man skal vende ud, er det egentlig nemmere, at buddingen næsten er helt til form og rammer tallerkenen lidt fra starten, men det er ikke, det er overhovedet ikke afgørende. Det er ikke, jeg skal skille os ad. Så det er jo ligesom, hvad er det, den form, man har. Ja. Og så vil jeg sige, jeg kan godt lide selvfølgelig at lave store portioner, og så har jeg masser af små buddingformer stående derhjemme. Jeg tror endda også, jeg har taget nogle med, som er et eller andet sted. Over den der måske? Over den, der ligger der? Det var der nemlig. Okay, så man kan både lave den store.
Altså som man alle sammen kan skære en skive af, eller fællesskab, eller man kan. Og det eller man får kan lave flere gæster portionsformer. Og det er også fordi, jeg har dem her, fint, og jeg har nogle rigtig fine, som jeg ikke kunne finde. Jeg er nemlig lige flyttet, som også har brioche. Fasong, ligesom det her er en brioche brødformer. De smager gode til budding. Det er en anden disciplin, det kan være, vi skal mødes over det en anden dag. Brødbag brioche? Ja. Øj. Er det en aftale? Ja, det er en god idé. Jeg elsker brioche. Ja, det gør godt nok. Men det er fint at have de her fine, små former, fordi så dels kan man hurtigere få dem til at stive, det siger sig selv, ikke? Fordi den her skal altså stå i hvert fald 12 timer. Men egentlig har den bedste af mindst 24 timer, for så længe arbejder husplads faktisk. Og hvordan ved man, hvornår den er klar til at blive den på hovedet? Man må mærke på den, men nu nævnte du selv det der med proteinerne i husplads, der har evnen til at finde sammen. Ja. Og meget bekendt, så arbejder husplads stadigvæk op til 24 timer efter det er kommet på køl. Ja. Så det er fint. Altså, i hvert fald et døgn i forvejen er fint. Godt. Men altid natten over. Hvis nu man skulle skynde sig. Altså, jeg har for eksempel en veninde, der har lavet dem til dates, hvor det er sådan lidt, jeg har date i aften-agtigt. Så laver man de små. Ej, men det skulle lige være, det er godt nok lige været overskudsagtigt, vil jeg sige. Jamen, det kan du godt, og så, fordi, så når de køler, så er de jo forholdsvis altså, stive. Kan man sætte dem på fryseren? Eller sætte dem i fryseren? Ikke på fryseren, så sker godt. Nok ikke så meget, men i fryseren? Det kan godt tåle. Okay. Det kan godt tåle frost, så det kan du faktisk godt. Så det kan du sagtens speede processen op på den måde. All right. Eller en blastfryser, hvis man havde sådan. Ja, det kan ja, det kunne være rart. Men for helt almindelige mennesker, den her har det jo. Jamen, den er... hører til, ikke? Så den skal sådan set bare i... den skal bare på køl. Ja. Men skal vi... skal jeg ikke hente en uden, jeg har snydt lidt med? Simpelthen. Det synes jeg. Så spændt på. Så i blanding mellem den røde læbestift og vaniljen her, så gør vi lige plads til det helt store. Det lyder godt. Ja. De her, de kommer lige væk. Marie, det her hul, der ligesom er i den lille portionsform, du har her. Jeg går ud fra, at det er det, man så ligesom har vendt den på hovedet, så får budden jo den form her. Så kan man fylde så det her ind med alle mulige skønne ting. Ja, det hedder skorstenen, det der. Okay, der er et spørgsmål, det må vi hellere tage. Ja. Ja, jeg har et spørgsmål fra Christina, der spørger, hvor formen er fra. Hvilken form er det? Ja, hej Christina. Ja, nu har der været lidt forskellige forme, som er blevet vist frem. Nu ved jeg ikke, om det var den, vi lige har sat på køl, fordi hvis det var den, så har jeg fundet den på et loppemarked. Og nu er der jo et udvalg her. Sådan en som den her, så vidt jeg husker, at jeg har købt den i kunst- og køkkentøj. Kunst- og køkkentøj plejer jo både at være leveringsdygtig i buddingforme og i briocheforme som de her. Men der er en skøn forretning, der ligger inde i midten af København. Den ligger i midten af København, og jeg mener også, at de har en webbutik. Så der kan man i hvert fald købe buddingforme. Og hvis det var de små, det handler om, så har jeg også købt nogle små i kunst- og køkkentøj. Dem der, det kan også være, det er nogle, jeg har købt i Søsteren Grene. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Altså, jeg har jo utrolig mange former, og så vil det være mange år siden. Ja. Men hvis man gerne vil finde en fin buddingform, så er det klart, at man kan finde i en professionel køkkentøjsbutik, noget, der er en buddingform, men man kan også bruge bageforme. Og sådan en som den her, hold op. Den har jeg købt online. En smuk krone? Ja, det er en smuk kroneform, og det kommer fra det firma, der hedder Nordic Ware. Wow. Der har jeg rigtig mange flotte former fra. Og det er jo til sådan noget kugelhop og sådan noget kage, og hvad hedder det, formkager. Men de fungerer rigtig godt til buddinger også. Hvis man var sådan helt formløs, Marie, og man ikke havde af sådan en form, eller sådan en der, man bare altså, simpelthen ikke kunne vente med at lave en budding derhjemme. Altså, kunne man så altså, støbe den i en margretteskål, eller... Det kan man nemlig sagtens. Man kan sagtens støbe den i en margretteskål, og hvis man så stadigvæk synes, det var sjovt at vende den ud, så vil man også godt kunne det. Det eneste, man skal være opmærksom på, og det leder også videre til, at vi skal til at vende buddingen ud, det er, at det, man støber sin budding i, det skal være hårdt, og så skal det kunne tage noget, så skal det kunne lede noget varme. Okay. Og der er det altid nemmere med metal end med plastik, når man skal have noget varme ind i det. Fordi vi skal have fyldt den her med ret varmt. Med varmt vand? Ja. Den er varm herinde. Ja. Skal jeg tage den? Ja. Hvor meget vil du have i? Skal jeg varme med det her? Nej, det er iskoldt vand.
Jamen, fordi så vil jeg have sådan cirka... Der til? Altså, ja, sådan godt over halvdelen. Jamen, det er noteret. Bliver det varmt, eller skal vi tage tænde for en... Jamen, jeg tror, nu sker der noget. Godt. Fordi det skal nemlig være rigtig varmt. Men altså... Ja. Men jeg kan eventuelt lige, mens du står op og får varmet vand over, Jonas, ja. Tippe om i forhold til at finde de her buddingforme, som jeg altså tit finder på loppemarkeder og i genbrugsbutikker, at der findes det internationale online-site, som hedder Etsy. Og der har jeg fundet utrolig mange fine buddingforme, også sådan nogle gamle engelske viktorianske som de her. Som er sådan en form for fajance, wow, som hedder Ironstone. Vildt flotte, Marie. De er sindssygt flotte. Er det varmt nok, det her? Eller så var den anden hurtigt der, så de har... Ej, det er stadigvæk for lunken. Det er for lunken. Ja. Vi finder noget rigtig varmt over for en... Vi supplerer lige med noget kogende vand, så. En aftale. Ved du hvad, vi kan... Aftale. Men det er klart, der findes jo forskellige stilarter også på formet. Men er du bekendt med nogle... Er der nogle kulturer i verden, nogle samfund, nogle køkkener, som... Altså, i særlig grad omfavner budding. Måske altså bare til nærmest lige så meget, som du gør. Jamen, det er jo noget sjovt noget, fordi indimellem er der folk, som skriver til mig eller tager fat i mig, hvis jeg holder et foredrag og fortæller, at de har oplevet budding et eller andet sted ude i verden. Ja. Og jeg har ladet mig fortælle, at nordmænd er særlig glade for budding. Mm. Og jeg må sige, det har jeg aldrig selv lagt mærke til, at man er. Og så er det klart, at Tyskland, Dr. Oetkers hjemland, ja. Er man også ret glad for. Kan du blive på, fordi din bog blev oversat til tysk? Ja. Og den fik den der, den fik en rigtig skøn titel. Ja, men det er rigtigt. Altså, det tyske sprog kan jo virkelig meget. Ja, det er rigtigt. Hvad var den tyske oversættelse? Jeg var meget stolt af det der med, at Budding og andre Dirn Desserter, som er min første bog, kom på tysk. Ja. Og på tysk, der kom den til at hedde Pudding, ein edler Genuss, aus besten Zutaten. og til dem, der har glemt tysk fra folkeskolen, ja. Eller hvornår man nu har haft det sidst. Ja, men, så er det jo simpelthen en bogtitel, der hedder Budding, en ædel nydelse af de bedste ingredienser. En ædel nydelse? Yes. En saft susende godt. Simpelthen, ja. Ja, jeg kan også, det grinte jeg simpelthen. Og det er en krammer til hele Tyskland for den oversættelse der. Det var så kvadratisk praktisk og godt, så... Ja, jeg kan godt lide det. Nå, jeg henter lige noget kogende vand. Ja, det er super, ved du. Så tager jeg en lille smule af hanevandet, for så supplerer vi med det andet. Ja, var det stærkt. Oh. Drikker man så amaretto til, Marie? Eller hvad? Nej, det synes jeg bliver for sødt. Okay. Amaretto er jo virkelig, det er sødt. Det er meget sødt, ja. Selvom jeg har puttet for meget i her. Da nu er det sådan lidt julet. Mhm. Og der er noget kirsebærsauce, så vil jeg klart have en kirsebærvin til. En kirsebærvin, ja. Som god Frederiksdal. Ja, de kan sådan noget. Det er virkelig dejligt til. Nu er den i hvert fald virkelig dejlig varm, den her. Nå. Ellers plejer det at være tilstrækkeligt at køre med sådan en rigtig god varm vand fra hanen, ikke? Ja. Sådan her. Nå. Så man finder sig en stor skål, eller en opvaskebalje. Ja. Eller så fylder man bare sin køkkenvask med noget godt varmt vand fra hanen. Så lægger jeg et viskestykke klar, ja. Og i øvrigt finder jeg også lige det serveringsfad, jeg har tænkt mig, at vi skal bruge. Ja. Så jeg tager det her, jeg har taget med, fundet et par ovale. Åh, det er fint. Og nu er det et par af de gamle her, nu tænker jeg, at vi tager den her. Så den her budding, den er jo så stiv og lækker, og den lavede jeg faktisk i forgårs. Aftes slash nat. som det nogle gange ender med. Tak, Marie. I mit liv. Men man kan se her, ikke? Den er den har sat sig, hva'? Den har sat sig, og jeg har haft film helt ned på overfladen, så der så den er dækket, og der ikke er noget med det smager køleskab eller noget som helst træls. Så. Nu skal den her dyppes lidt i varmt vand, fordi den sidder virkelig godt fast. Den er støbt her i den her tynde creme. Så man på en måde skal man lige have smeltet lidt af overfladen. Okay. Men kun lidt af den. Ja. Så nu starter jeg lige med at dyppe her og måske tælle til. Så for alt i verden ikke lade vandet. Nu prøver jeg lige at se her, hvor meget jeg synes. Det kommer lidt an på, hvor varmt vandet er. Ja. Fordi nu prøver vi at teste. Ja. Det, der skal til, det er, at man skal kunne løsne den rundt i kanten her. Ja. Det gør katten ikke helt, så jeg kan se, at den skal lige have et lille dyk mere. Klub. Wow. Og det er altid det der kunst med at få den...
hvad skal man sige, lunet i formen lige tilpas. Ja, det er klart. Til at den bliver lækker i overfladen. Fordi klart. Hvis man har meget varmt vand, og man dypper lidt for længe, så får man sådan et veritabel flødebad ud af det. Og det vil man helst undgå. Men man skal simpelthen kunne trække den fri her i kanten. Er det, hvad er der der? Ja, jeg synes, at er det det, man gør foran middagsgæsterne, Marie? Eller? Man kan godt lave et lille show. Ja. Jamen, det kan man. Og så gør jeg jo det der med at trække den fri. I stedet for at tage en kniv og køre rundt i kanten, som jeg kan huske, jeg har gjort til at starte med. Ja. Det er der ingen grund til, fordi man skal simpelthen bare med fingrene lige så forsigtigt trække. Ja, sådan der. Nu skal jeg lige se, hvor jeg er nået til. Der. Så du løfter den hele vejen rundt? Jeg løfter den hele vejen rundt. Okay. Og det er jo derfor, nu havde jeg et viskestykke stående klar. Det er jo simpelthen for at tage vandet fra bunden af formen, så vi ikke sjasker det med på fadet, når vi serverer. Så smart, er jeg ved at være smart, der. Smart. På den. Jeg synes ikke, den slap nogenlunde der. Så. Og så fad henover. Henover. Okay. Sådan her. Og så må I forestille jer en trumhjul. Ja, det må vi. Vi se, om det er fad der. Sådan der. Sådan der. Nu kan jeg lige se, om jeg kan centrere det nogenlunde på det her fad. Nu skal der rystes lidt. Okay, det skal der. Nu skal den rystes fri, og der er jo lidt undertryk inde i sådan her, ikke? Så man kan ligesom nogle gange ryste lidt sidelæns, hvis stikken kommer på en gang. Så hørte du det? Ja, jeg kan høre det. Så er det sådan næsten, ikke svup, men det er sådan tæt på. Det er næsten sådan en svup. Og så er det altid så spændende, når man skal til det her. Jamen Marie Holm, for pokker da. Så står den der på sit fad og er helt levende, ikke? Hold da. Nej, nej, nej. Altså, det kan man kun blive lidt glad. Det er, det er jo helt vildt. Hvorfor er det, Marie, at man synes, at det her er skønt? Ja, Jonas, det må du måske fortælle mig. Ja, det må jeg hjem og, det må jeg hjem og, det må jeg hjem og tænke lidt over. Men det er jo det, der er så sjovt, når man sender sådan en her rundt. Ja. Altså, jeg har jo sådan en one-liner, som hedder, at en god budding, en ægte budding, den skal dire ligesom bagdelen på en fynsk bondepige. Og jeg må godt sige det, fordi sådan en er jeg, og sådan en har jeg. Hvor er det stærkt? Så det er sådan her. Hold op, var den flot. Amen. Jeg har læst, at i gamle dage, der kaldte man budinger for operettesangerindens barn. Okay. Man kan godt forestille sådan en operettesangerinde, der laver sådan en vibrato, ikke? Absolut. Så står den der. Ja. Det er det. Jamen, hvor fint. Så der og er den en vanilje. Er der noget i forhold til, det er sådan lidt teknisk, i forhold til antallet af huspladser? Så hvor meget skal den ligesom, altså, hvor meget skal den blæve? Jamen, ligesom bagdelen på en okay, fysisk. Okay, du er klar, du gav mig svaret før. Ja, men den skal være rimelig, den skal være rimelig levende. Ja. Det her, i mine bøger er der er jo forskel på de der husbladsmængder, alt efter om det er noget en flydende parfume, ja, som amaretto, man putter i, eller om det er chokolade, som også i sig selv stiver, eller hvad filen det nu er, eller om det er en frugtpuré, eller, så det afgør jo ligesom sagen. Ikke? Det er klart. Jeg kan ikke helt sige en hovedregel. Altså, hvis nu det var en gelé, der plejer man at sige et blad per deciliter. Ikke? Men så meget skal man slet ikke kunne lide i en budding, er det meget mindre, fordi der også er æggeblommer. Og vaniljen er jo super smukt det er jo det. Fordelt igennem det så hele. Den her kunne man jo godt putte på sit julebord. Ja, det er da helt sikkert. Jeg ved ikke, om vi lige skal jule den, om vi skal pynte den en lille smule. Skal vi ikke gøre det? Det kan vi godt lige. Jo, lad os gøre det. Det er ikke, fordi vi gør ret meget ved den. Fjerner det her. Sådan der. Og hvordan gør så vi det, Marie? Jeg har taget en ekstra med, så vi ser, om du skal vende en ud, efter vi er færdige med det. Jeg tænker, det bliver efter vi er færdige med vores lille udsendelse. Det tænker jeg også. Se, nu har jeg simpelthen sådan nogle giftige kirsebær. Og jeg ved, de er sgu lidt bad taste. Det er sådan nogle maraschino, dem her. Maraschino? Jeg elsker dem simpelthen. Må jeg prøve at smage en af dem? Ja, det må du. Og der får du altså også. Hvad, Marie, hvad til dem, der? Det er sådan et. Ja, i virkeligheden er jeg i tvivl om det, om det er en amerikansk opfindelse, sådan en dessert kirsebær. Det er i hvert fald sådan lidt, du får på dineren oven i din milkshake. Mm. Og det er altså et ægte kirsebær, som bare har fået noget vild farve og noget, og noget helt vild mandelaroma. Det, ikke? Det taler til mig på en eller anden måde. Det er bad taste-genren, men det er bare, prøv lige at se her, hvad der sker. Altså, på en måde har man næsten ikke lyst til at gøre mere, vel? Der skal men, næsten men, ikke gøre mere. Jeg elsker den lidt, når den bare er sådan her. Helt enkelt. Men hvis man nu vil have det her ind på sit julebord, så har jeg har bundet, der er bundet grænter med her. Her nu ligger vi det bare lige. Nej, det er så fint. Og så er der altså de her kristtorn, og
i virkeligheden, de er så skide flotte. I virkeligheden er de giftige, som så mange andre planter i juletiden er. Ja. Jeg holder jo af at pynte mine budinger med noget, der er lidt fra naturens hånd også, for ligesom at gøre det hele lidt mindre kunstigt i udseendet. Mm. De er giftige, de her kristvorn. Man bruger dem jo altid på de der engelske julepuddings. Ja. Men samtidig så tænker jeg også, der er i hvert fald ikke nogen, der har tænkt sig at smage på sådan en her, for de stikker. Ja, den har man ikke lyst til at putte i munden. Og det er plantesaften, der man ikke skal. Og den er ligesom tørret lidt ind, ikke? Alright. Så man kunne godt lægge sådan en her. Yeah. Ja. Sådan der. Jeg kan næsten ikke vente med at smage den her skønne budding. Ja, det kunne godt være, den skulle have været klippet lidt mindre, den der. Men, jeg synes, den er. Det ser så fint ud. Og hvilken tallerken? Altså, er det en flad tallerken, eller? Ej, er det faktisk. Det kommer an på, hvad det er, vil jeg sige, fordi, ja. Vi har jo lidt kirsebærsovs til, så det er måske meget rart med en lille dyb tallerken. Ja. Så hvis du vil finde sådan en. Jeg vil godt finde en dyb tallerken. Det kan du dem tro. Skynder mig herover. Ja, det er jo ikke det. Vi to kan jo også bare spise af fadet. Jamen, jeg skal have rigtig meget. Jeg skal have rigtig meget. Den ser jo meget sød ud der. Og så kan jeg lige tale. Nu går jeg ud af kameraet, og så kan jeg lige se. Du markerer, Nana. Ja. Er der et spørgsmål? Afhjel spørger, hvor længe bør budingen minimum opbevares i køleskabet, efter den har været i ovnen? Det var Ragnhild, der spurgte. Nu har budingen ikke været i ovnen, men det kan være, at det bare var, du har nok ment køleskabet. Og så tror jeg, spørger du minimum. Ja, hvor længe skal den minimum opbevares i køleskabet, efter den har ligesom været varmet op? Ja, nu forstår jeg. Ja. Så når man har den flydende creme, og man hælder sin på budingformen. Ja, det er jo faktisk det, for der er to. Hvis du har en creme, som ikke er hældt på form endnu, så vil den sikkert skulle have et par timer i køleskabet for lige at køle. Hvis du har en creme, som har fået husblas og flødeskum overhældt på form, så skal du i hvert fald lade den stå i minimum 12 timer i køleskabet. Den kan sagtens stå 24. Og hvis det er et spørgsmål, om du gerne vil forberede din budding i god tid i forvejen, så kan den holde sig 5 dage i køleskabet. Snilt. Wow. Så man kan også godt lave den i god tid. Ja, jeg kan se, der er et spørgsmål mere. Ja, det er ikke så meget spørgsmål, det er bare nogle søde kommentarer. Ja. Der er Lucy, der kalder dig Queen of Budding. Tak, Lucy. Og så er der både Lis og Emilise, der siger tak for undervisningen, og det var god lærdom. Ja, det er fedt. Ej, tusind tak. Tak for det. Det er dejligt at høre. Ja, super dejligt at høre. Ja. Skal vi smage på værket? Jeg kan næsten. Så ikke må mere. Vi se her. Og så har du et eller andet. Selvfølgelig har du. Har jeg lavet et kirsebærsovs derhjemme, og jeg. Jeg ved jo, at opskriften bliver lagt ud på Majas Facebook her. Hvor er det godt, du siger det. Og vi lægger også opskriften på min kirsebærsovs med ud. Sådan. Hvis nu man har lyst til at lave den selv også. Kan jeg bare lige se. Der var masser af skære. Og den er selvfølgelig også lavet med noget vanilje. Der er en vaniljestang der og noget. og noget amaretto. Ja, det er lige så det synger her. Det ser helt fantastisk ud. Ja. Skal vi lige tage. Skal vi befri budingen her? Og så lægge den ned. Ej, og jeg har jo helt lyst til at tage et billede. Og det er jo det, der er. Den ser simpelthen så smuk ud. Ja, det gør den. I øjeblik, det er helt vildt. Man er nede og tage et stykke af den. Og nu bliver det bare med ske. Man kan altså godt bruge sådan en lavkagesfade. Det gør jeg nogle gange, fordi så får man lidt finere stykke ud af. Men du prøv at se, hvor levende den er. Sådan der. Og kirsebær. Er nogle særlige kirsebær, du har brugt, Marie? Det er nogle sur kirsebær. Ja. Jeg havde ikke flere fra Frederiksdal. Der kan man være så heldig at lave sådan noget pluksel sur kirsebær, som er helt eminente til det her. Så det her, det er nogle svenske frosne kirsebær, jeg har købt i Enko. Tusind tak. Jeg snupper jeg lige lidt her også. Du må hellere vente. Jeg kan næsten ikke vente. Nej, det behøver du ikke bare. Der er ingen grund til at vente. Mm. Jeg har kun forståelse for, at man ikke kan vente, når der er budding på bordet. Så må vi se, om du bliver sendt tilbage til barndommens Svendborg/Silkeborg. Helt vildt. Altså. Man må jo ikke bande. Nå kæft, hvor smager det godt. Så må du godt bande. Og det er jo. Det er en ret utrolig konsistens, sådan noget her. Den har det der helt levende. Og så kan jeg simpelthen så godt lide
helt barnlig at tage en skefuld ind, og så ligesom klemme tungen op mod ganen. Det var lige præcis det, jeg lige gjorde. Det er helt forrygende. Og så al den parfume, som man efterlader sig af, både af vanilje, men selvfølgelig også af maraton. Ja, der er sådan nogle, næsten sådan nogle topnoter, som bare driller en på den helt skønne måde. Den har lige den der snært af mandet inde bagved det hele. Ja. Det er simpelthen godt, den er godkendt. Hold da op. Ja. Ej, det er, jeg kommer med garanti til at skulle lave budding her til jul. Okay. Altså, tak for med alt dit hjerte her, at indvi os i et hjørne af gastronomien, som vi måske bare har overset, eller ikke kastet os nok ind i, alle sammen, de sidste mange år. Fordi der gemmer der sig helt utrolige oplevelser, både gastronomisk og også det ligesom at tilvejebringe budingerne i fællesskab eller selv. Jeg kommer med garanti til at tage det med mig. Det er sikker på, at dem, der har kigget med i dag, også gør, og som du sagde før, opskriften på det her, det ligger på vores hjemmeside, så kast jer ud i den. Også gerne her til jul. Det er altså det er helt forrygende. Tusind tak. Det var min fornøjelse, Jonas. Virkelig. Tak. Tusind tak for de søde ord. Det er Lone, der siger smukke Marie og smukke budinger. Tusind tak, Sidre. Du kan være mere enig, Lone. Det er godt. Og så håber vi ses igen en anden gang, måske til noget brioche eller noget andet det i den tur. Det er en aftale. Det gør jeg meget gerne. Tak, Marie. Og tak, fordi I kiggede med alle sammen. Ja, tusind tak for det. Kan I have det godt. Hej. Hej.